Så alle sammen, velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag er videoen sponsoreret og betalt af Naked, fordi jeg skal vise jer min tredje og desværre også sidste kollektion. Jeg kommer til at vise jer alle items og fortælle jer lidt om priserne. I får også en rabatkode, hvilken bliver mega, mega, mega fedt. Jeg tænker, at vi starter med accessories, og vi kan starte med de smykker, der er i kollektionen. Der vil være den her ring, som er på min pegefinger. Det er sådan en chain ring, har vi valgt at kalde det. Og dertil vil der være matchende halskæde og matchende armbånd. Og det kommer altså kun i Så har vi også et bælte i kollektionen, som er fucking nice. Det er lidt i den der ånd med sådan et flyver. Hvad hedder det? Bæltespændeagtigt. Der står Astrid Olsen X Naked foran. Man kan jo altid bare vende bæltet om og have det sådan her på, hvis I ikke er til sådan der mega sådan direkte branding, eller hvad man siger. Jeg har haft brugt det til sådan at smide ud over en blazer, men også sådan at smide til nogle af bukserne, der er med i kollektionen. Hvis I ikke har set det, så postede jeg faktisk sådan en teaser for noget tid siden. Jeg linker til det et eller andet sted deroppe, som min kære fotograf buddy Frederik har lavet. Der kan I sådan se, hvordan jeg sådan har stylet mange af de her items fra kollektionen. Næste accessory er den her taske. Det er muligvis sådan et af mine yndlings items fra sådan alle de tre kollektioner, jeg har lavet i alt. Den er lige i min ånd. Den er jo mega Mads Nørgaard-agtig, så credits til dem eller ham for inspiration. Og så er jeg bare fan af, at den har sådan en mega bred strop. Og så er der rum der, og der er også et ekstra lille rum indeni, men ellers er det bare sådan et stort rum. Anden og sidste taske i kollektionen er den her. Den har jeg fandme glædet mig til at kunne sådan udgive, eller hvad man siger. Nu ligger der lige en masse lort i, det må jeg lige bære over med. Men det er en sort gennemsigtig shopper, hvor der står tekst her. Og den skulle faktisk have været en del af min anden kollektion. Jeg tror også, hvis I har haft et vågent øje, så kan man se den i sådan, hvad kan man sige, teaser-videoen fra min anden kollektion, hvor det hele foregår i et supermarked. Men produktionen blev bare sådan vildt forsinket, så vi valgte at sådan inddrage det i tredje kollektion i stedet for. De sidste sådan accessories er to par sko der med, der er et par støvler, der er et par sneaks, og jeg kommer lige til sådan at indsætte enten billede eller video af det, for jeg ved faktisk ikke lige, hvor det er lige nu. Super godt planlagt. Støvlerne kommer til at koste 509 kroner, og sneakersne kommer til at koste 359 kroner. Så kan vi egentlig rykke til tøjet, hvilket jeg glæder mig fucking meget til. Det er muligvis sådan, hvad hedder det, min egen favoritkollektion. Alle dem, jeg har lavet. Ja, der var den. For den er meget sådan, den er egentlig ret basic. Der er sådan meget lidt farve, hist og pist. Men sådan selve itemsene og sådan fittet af alle tingene og sådan noget, er bare virkelig meget mig og sådan der, hvor min stil er lige nu. Vi kan starte med et basic item, som er den her sorte crop top i sådan noget ribstrik. Det her er en størrelse extra small. Det er også det, jeg har haft på, sådan når jeg har haft postet billeder med den og sådan noget. Men jeg vil faktisk anbefale jer at gå en størrelse op. Den er meget tight omkring halsen, faktisk, og generelt bare sådan virkelig tight. Jeg vil sagtens kunne være en størrelse small, nemlig. Den kommer også i hvid. Ja, så det er altså de her to. De ser sådan her ud. Den er måske sådan lidt mere cremefarvet end hvid, men sådan meget af, eller mange af de hvide items i kollektionen er ikke sådan der knaldhvid, og det synes jeg er ret fedt. Næste top er muligvis favoritten. Det er en hvid polo her, eller sådan knækket hvid, cremefarvet, whatever. Jeg kører min i en størrelse small, fordi den er oversize i forvejen, men jeg kan godt lide, at det er meget oversize. Og så er den bare møgblød. Altså, den er synes så lækker. Det er sådan lidt eller noget velour-lignende stof. Og jeg er virkelig glad for, at det lykkedes at få det her stof til kollektion, for det var nemlig ikke helt sikkert. Men det gjorde det, og nu er den her. Og jeg synes bare, den er blevet så cool. Hvis vi lige holder os i hvid tee eller hvid overdel-kategorien, så kan vi tage næste bluse, som bare er sådan en helt basic, oversized hvid tee. Grunden til, at jeg gerne vil have det her med, er fordi, at jeg sådan, jeg tror godt, I ved efterhånden, at jeg elsker tees, hvor ærmerne sådan går lidt langt ned på armen. Og så det vil jeg bare vildt gerne implementere i kollektionen, og ligesom sådan have min egen på en eller anden måde. Så den er bare mega basic, og jeg har min i en størrelse ekstra small. Så har vi en sort t-shirt her i en størrelse, jeg kører en ekstra small. Igen er ærmerne sådan ret lange, og jeg vil gerne lige shoutout Marie, min veninde og kollega selvfølgelig, som smed et billede ud med den her t-shirt og med et par bukser fra kollektionen, som jeg nok skal vise jer. Men det klædte hun bare vildt godt, og hun stylede det bare på noget, som jeg ikke overhovedet selv ville have stylet det, og det synes jeg bare var mega fedt at se, hvad sådan alsidig kollektionen kan være, og den kan ramme mange forskellige sådan slags stilarter. Næste bluse, og egentlig også sidste, er den her. Jeg kører min i en størrelse small, men det er faktisk en t-shirt, der er lavet til at matche nogle bukser i kollektionen, som jeg selvfølgelig også viser jer lige om lidt. Der står going up, going down, og
for neden, så står der My Mood. Jeg håber, I kan se det. Ellers så kan man tage kunne se det bedre på billedet. Bla bla. Det er Marshall Cecil, der har lavet en sang, der hedder Going Up, Going Down. Og det er bare en af mine yndlingssange, og jeg synes bare, det er så nice. Sådan visuelt at have det stående lige der. Så det er simpelthen grunden til, at jeg har lavet den. Og den matcher de her bukser i kollektionen, som er sådan nogle... jamen, det er sådan et joggingbuksestof. Det er sådan meget blødt. Sådan lidt, men sådan lidt ligesom sådan nogle Adidas bukser. Det er sådan det slags stof. De er ret cropped, så hvis du vil have dem på som højtallede bukser, vil jeg anbefale dig at gå en størrelse op, så de bare bliver lidt længere. Men du kan også bare gøre, som jeg gør, og have dem på som sådan lidt lavtallede. Og mine er i en størrelse ekstra små. Næste buks er en helt normal sådan... Det er sådan lidt en jakkesæt-lignende buks, men bare med elastik for oven, frem for sådan en professionel lukning, eller hvad man siger, sådan en pæn lukning. De kommer også i en grøn farve, så ikke nogen stribe på siden eller noget som helst. Og de er bare vildt lækre og har heldigvis lommer. Det var meget vigtigt for mig, at sådan bukserne skulle have lommer. Jeg hader bukser uden lommer. De her bukser er lidt pænere. Sådan, det er en lidt mere klassisk jakkesætsbuks. Man kan style dem her ret street. Især med et par chunky sneakers og den der hvide polo og sådan noget. Men Marie havde for eksempel brugt de her bukser til hendes styling, og det var bare sådan vildt pænt. Altså meget sådan feminint og meget sådan figursyde på en eller anden måde. Og bare, ja, de fungerer bare skide godt. Og jeg har mine i en størrelse 34, så de er igen sådan ret true to size. Sidste på bukser, jeg skal vise jer, det er nok de fedeste, synes jeg. De giver sådan et Kim Possible vibes. Vi har valgt at kalde dem cargo pants, fordi det er det egentlig også. Det er de her to par bukser, sort og hvid, eller hvad fanden vi skal kalde den her farve. Knækket hvid, cremefarve, whatever. Og jeg tror lige, jeg folder de hvide ud. Det er lidt nemmere at se end de sorte. Men de har selvfølgelig lommer her ved hofterne. Og nogle lommer nede på låret-agtigt, som jeg har gjort stort nok til at have en iPhone i. Det var meget vigtigt for mig. Sådan, da jeg fik sample hjem på de her bukser, så kunne min iPhone ikke være i. Jeg var sådan der, lav lige lommen 1 cm større, tak. Og så kan man bare snøre dem ind her, hvis man vil have dem strammet ind. Og for neden er der også nogle drawstrings. Og det var faktisk hele kollektionen. Den var meget sådan lille den her gang, men jeg vil også bare gerne have fokus på kvalitet frem for kvantitet. Sådan, jeg vil hellere have nogle items, der virkelig bare sparket røv. Sådan, der er ikke et eneste item, jeg sådan er utilfreds med. Og ikke fordi jeg har været det før, men jeg føler bare virkelig sådan den her. Den rammer sgu bare. Håber virkelig, at I vil tage ordentligt imod kollektionen. Den går live om en time. Jeg kommer til at linke til alt nede i beskrivelsen. I skal også lige have fat i rabatkoden. Rabatkoden er BU, og den giver 15% på min kollektion. Den gælder i 48 timer, så I har ligesom sådan 2 dage til at gå amok med at købe den til nogle billige penge, eller endnu billigere penge. Tak, fordi I har gjort det her til en mulighed. Jeg synes, det er helt vildt, at jeg har fået lavet det her design-samarbejde med Naked, og fået lov til at lave ikke bare en, men 3 kollektioner, og det er virkelig bare takket være jer. Så tusind tak for den mulighed, og igen, tak fordi I har set med. Så indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Hey. Mamacita in the background.